Hej og velkommen til Tempo Malaga. Jeg hedder Bjarke Andersen, og jeg er direktør her hos Tempo. Velkommen indenfor. Vi leder efter nye fundraisere, der vil hjælpe vores kunder, nogle af verdens vigtigste NGO'er, med at sikre støtte til deres arbejde. Og du behøver ikke have erfaring, for vi giver dig al den træning og støtte, du har brug for. Som medarbejder i Tempo bliver du en del af et fantastisk team med verdens bedste sammenhold. Det er sådan, vores medarbejdere de kalder det at blive en del af en familie, og det er præcis sådan, vi gerne vil have, det skal være. Din hverdag bliver fyldt med spændende opgaver, hvor du taler med mennesker, der ønsker at støtte en god sag. En samtale kan gøre en forskel, og det er her, du kommer ind i billedet. Vi er stolte af at have skabt en arbejdsplads, hvor vi hjælper verdens mest udsatte. Samtidig med, at vi har et helt fantastisk sammenhold, hvor du kan udvikle dig personligt, og hvor du samtidig kan få oplevelser for livet. Så hvis du er klar til at gøre en forskel og blive en del af Tempo Malaga, så tøv ikke med at kontakte os. Vi glæder os til at byde dig velkommen i familien.